Forsvang. Aílton. De falder på 2. Kæmpe forøger. 3-0. Det her er billedet på Brøndby's eftermiddag her i parken. De snubler simpelthen over hinanden. Prøv at se her i gang. Vinder på sin første berøring. Der rundt. Kigger op. Og hvad sker der så? Aílton tager det dybe løb, skal ned i banen. De to støder sammen. Ja, det er jo rent svensk pølseret derinde i midten. Altså, det er jo fuldstændig håbløst, det er Jon Jønsson og von Sleebrygge. Prøv at se der. De spænder ben. Og værsgo. Serveret på en guldtallerken. Måske.